gang på baner, der er 400 vogne og sådan noget godsvogn. Jeg ved ikke, hvor mange godsvogne, der er nok over 300 her. Så det var min idé at samle alle godsvogne på hele jernbanen til et langt tog. Altså, kan man altså ikke bare lige gøre. Så det godt være, at det lykkes. Jeg har gjort det i gang, jeg har samlet alle vogne sammen rundt omkring. Så jeg har mistet det der, vi skal til at gøre igen. Bare på en mere smart måde, så jeg ikke mister lidt safe game. Godstogen på sættet med de der container skal gøre på det der railyard nede i Barstow. Det er bare ikke i dag eller morgen eller pines på det. Så skal vi tænke på, hvordan jeg gør, hvor det her tog er enormt langt. Det skal også stå et sted, det ikke er i vejen det her. Jeg skal det her tog ind og holde et eller andet sted. Jeg skal tæt på. Jeg kan ikke finde ud af at flyve rundt, hvordan jeg flyver rundt. Så jeg skal helt tæt på et andet lokomotiv, for at kunne klikke på det, for at springe hen til et andet lokomotiv. Når jeg gør det, så står det her. Jeg kan selvfølgelig, så kan jeg jo trække det. Så kan jeg trække det på plads. Jeg kunne køre det hen til et andet lokomotiv og hoppe over i det. Og så kan jeg bruge det andet lokomotiv, så kan jeg trække det på plads, som jeg nu vil have det. Og så kunne jeg køre rundt og begynde at samle mit ekstra godstog. Så det bliver bare ikke i dag. Jeg har ikke næste mange dage måske. Jeg har nogle andre ruter, jeg godt kan køre. Så jeg er også træt. Jeg skal også gerne se Star Treks. Jeg er også ved at læse noget om Japan, en masse togbaner og sådan ting. Om Tokyo metrobaner og alle mulige ting i Japan. Jeg er også færdig med det, jeg kunne gøre alle ting på en gang. Så lige nu det drejer sig om, at jeg kan betale regninger i morgen og få noget mere søvn. Så tager jeg til bebeder og så laver noget varm mad i morgen og slappe af og se Netflix og sådan. På nogle af de der baner, jeg ikke har. Frankfurt IC, jeg har. Og Lübeck Kiel og noget andet noget, jeg kan prøve også. Det der Marias Pastas, Lille Marias Pass, som jeg bare har glemt alt om. Og så en anden, der hedder Soda Summit, jeg har købt langt til siden. Sådan en amerikanerbane, så den er også glemt alt om. Det er 2 år siden. Nå, nu sover jeg her. Hvad sker der der? 24, det passer meget godt, det jeg har bremsen på. Hastigheden går lidt op. Det er fint nok, så skal det bare stå på 4%, så skal man stå på 2, så skal man bare putte den på 4. Så det gør ikke noget af hesten langsomt går op, det kan være, at den falder lidt igen, så det passer helt fint, det bare passer sig selv der. Den er bare lade være der, selvom den går over 30, på et par 30, vil se, det kunne godt være, at den lige falder lidt. Så 25,5.
25-6, det er fint. Kameraet dækker lige et kilometer, jeg kan ikke se den. Så kameraet dækker lige det, jeg skal se. Jeg sidder og styrer toget. Toget kører ikke af sig selv. Jeg sidder og styrer toget med bremserne og motoren. Jeg sidder og holder øje med hastigheden hele tiden, men det tager jo noget længere tid. Det sådan, så jeg har tid til at ligge og slappe af. Det er ikke noget, jeg skal sidde og gøre hele tiden. Jeg kan også køre sig selv nogle gange med en time derude. Jeg er ikke lige nu, for nu går ned ad bakken, skal jeg være ekstra opmærksom på hastigheden, ikke løber for meget op. Så nu er jeg så også træt, så jeg må gerne løbe over 30 der. Der er ikke så meget at derailer nu, fordi så kan jeg se Star Trek. Den anden side har jeg brugt hele dagen på det. Jeg gider ikke, at mit tog derailer. Nu har jeg brugt hele dagen på det, så det var så Blikvandet, den er under 30 nu stadigvæk, så der er ikke noget, den går over 32, så det tager lang tid. Så er vi også ved at være dernede, ikke? Så ej, det er ikke der støtte nu. Så er vi ved at være lidt dernede, ikke? Den er kendt for den her, fordi så kan man se, hvis man har langt tog, man kan se, men nu er mit tog bare ekstremt langt, jo. Mit tog bliver så længere og længere, ja. Altså det andet tog, det var længere end hele den blå her. Så 27,8. Kom langt over træsken. Tænk på, hvad jeg skal der. Jeg skal sætte den på 4 der. Så det gør jeg så ikke. Nu lader den bare køre, fordi det tror jeg ikke, det er så langt der er det heller ikke. Tog. Jeg har 7-8 og mange lokomotiver på. Så jeg tror ikke, der er noget problem i, at den går op på 35. Jeg vil putte bremsen og komme op på omkring 35, så vil jeg bremse. Så på 28,8. Popper på, jo mere kraft kommer der ned ad bakken, så mindre virker bremsen op, så mere brems kan jeg bruge, hvor svært bliver det bremse. Så det er jo fysikkens lov, jo. Jeg ved ikke, hvor meget det simulerer, men rimelig meget gør det. Det er jo gammelt, de har finpusset. Det har også at gøre med, hvor mange lokomotiver jeg bruger. Så det skal også noget at gøre med, hvor mit lokomotiv er. Nu har jeg lokomotiver både foran og nu har jeg ikke nogen i bagenden. Jeg har nogen rundt omkring. Så jeg vil godt lige have et lokomotiv i bagenden, fordi når jeg skal køre tilbage, jamen, så er der ikke noget lokomotiv. Så bliver det sådan noget helt lydløst. Så jeg vil godt have et lokomotiv i bagenden også. Jeg skal så vente den rigtige vej også. Som om jeg kører foran. Så nu er den på 30. Og den går 2,0 nedad.
må have 204 i spil. Det bryder så lidt, der vil blive en lille smule lyst. Så jeg kan faktisk se noget snart. Det er ikke noget, der er mørkt på sådan en nattur. Det er også mørkt i min stue. Fordi nu er den på 31 nu, så fordi jeg kører jo sovnepullerne altså på 4, for nu har jeg brugt så mange timer på der på 4, så bremsen så alt for meget ned, og så må jeg så bare slippe bremsen ved 15. Jeg er 10, nu er jeg ikke, så jeg er 31,3, nu falder hastigheden, så fint nok. Så må den så falde til 15 stykker, så kan jeg putte bremsen på 2% igen. Så. Så der er 60 med vogn mere på, jamen så er 4%, så man også går op i hastighed, selvom den er 4. Til at putte 6% på, så bliver det endnu sværere at bremse. Så altså, jo flere tunger der er længere og mere vogn, jo sværere er toget at køre. Uden at det lå op fra, det er noget med fysikkens lov og vægt og sådan. Og simpelthen, vi har mistet en del af vores tog igen. Nu har vi mangler et lokomotiv. Så nu har vi brems. Møger til ham. Når han har klikket forkert. Ja, der mangler det knækket af der. Det gør den også. Så noget, det skal man lige være opmærksom på. Det ser ikke, fordi jeg er træt. Så nu er det altså lidt sværere at bakke op. Skal op igen og have fat i mit tog. Klart, så saver jeg selvfølgelig ikke nu. Det må jeg aldrig gøre. Jeg må ikke save sådan en åndsvært sted nu. Så det er så bare ærgerligt bestemt. Så skal jeg vel bakke. Og have motor på. Og slippe bremsen. Det er ikke nemt det her. Så det sidder og leger med. Så vi skal lige op og have fat i mit toter. Og hvis det er meget langt, så kan det også knække i flere stykker, sådan at lige pludselig man har to dele.
skal vi op her lige færdigt på tog, der er ikke så langt op. Så det gælder om at lige opdage det efter nogle minutter, så man